Jeg har fået en gave fra sejleren. Hvad har han givet mig? Scout. Jamen, okay. Mange tak for den. Den sætter jeg kæmpe stor pris på. Den kommer jeg nok... Okay, det ligner sådan de gamle default skins, men som ikke er der mere. Så et eller andet sted er den finere. Så mange tak for det. I dag der skal vi simpelthen prøve at smide klar de her. Hvor er de henne? Ja. Der kommer nogle overtime challenges. Og så kommer det sådan en af gangen. Okay. Is it different food trucks? Survivor medals. Passes på den der. Og så får man... Kan man se en her? Ja, man kan se en lidt der. Man kan også se en, hvis man går ind her. Og edit style. Her. En lille version af hende her. Den er faktisk meget nice. Lidt ikke så kreativ, fordi det er bare en remake. Den her, den er alligevel lidt anderledes i forhold til den her. Hvor den her, det er bare farven, der er lavet om, og hun får en mask på. Men jeg elsker Lilla, så det er fint. I like it. Jeg har sat mine ting på random, men jeg synes, jeg får det samme hele tiden. Altså, pickaxe, eller hvad? Ja, jeg har ikke noget favorite. Men... Det ved jeg ikke. Når jeg tager det på, så plejer det at komme forskellige. Holy shit, der er mange mennesker. Ja. Hvad er du paralyses på? SMG kills. Nok ind i busken. Han er ind i det rum her. Så stupid. Jeg ser, jeg hygger mig her i en busk. Jeg er enig om, at man kunne ramme folk ind igennem sådan satan. Der er en, der er 1 HP nede i busk. Der er også en på blå, der har 1 HP. Han er nok. Han smater. Okay, han tager balloonpipen op. Hans ven har 1 HP også. Han død. En er på en 8'er. Ja, jeg tager lige de her bandager her. Kom. Oh fuck, der er flere her. Oh fuck. Der er en shotgun. Oh my god. Hvor fanden kom man fra? Der er længere en shotgun. Man fandt ikke, når man var inde i det rum, når der var 6 mand eller andet i det hus der. Der var bare en panik, altså. Bamsen vandt. Han har en guldskar og en blå tag. Og vi er kerting ind. Ja. Oh, okay, der er længere et våben her. Lige løber om det der her. Han nåede mig. Han nåede. Nice. Jeg nåede lige min guldskar tilbage, tak. Nå, vi skal besøge sådan en food truck. Den er her et eller andet sted. Hvor den? Det er herude. Nej. Herude. Hvor fanden er det ellers food trucks end den her? Man skal besøge tre. Jeg tror, der er egentlig veldig stor by. Ja, det må det næsten være. Har du skrivet? Han går efter trucken, og man ved bare. Han er ikke tilfreds. Han set os, han har set os. Han er en mate. Maten er ramt. Ja. Han laser den øverste. Han er ramt for 30 hvid. Okay. Jeg prøver lige at gå ned og tage den og kigge på den bord. Okay. Jamen, han er også lidt gæld. De er ramt 30 hvid begge to. Jeg skaller man den skar her. Og de er ikke så skjold alle sammen. Åh, han har en god shotgun ham her. Han skal dø. Den skal han ikke bruge mig, den der. Ja, okay, han skælder mig. Jeg klæder match. Fucking hell. Ja. Tror faktisk, der har jeg han stikker af derovre. Det er det andet. Ja. Jeg har fået en mere med en SMG. Vi er Gucci. Search chest at landmarks. Okay. Eller vent, det der, det er et landmark, ikke? Jo, det må det være. Skal det ned? Man er en. Det er kranig med løgn. Jeg kan godt lide, du har åbnet den her keys, men ikke taget big shieldet her. Der er ikke plads. Nå, så du har skjold? Nej. Nå, okay. Har du været over i huset herovre, så er der en keys der. Ja. Der er en keys der. Den er ny. Den var der ikke før. Let's go. Hvad med plæsen eller sådan noget? Hvor kunne det ellers være en? Lad os lige prøve at se, om vi kan få den i det game. Jeg tror godt, vi kan nå ind i Reaping. Ja. Ja, der er nok sådan en del af dem. Jeg er bare slet ikke, når jeg tænker over, jeg kan ikke komme i tanke om, at jeg har set nogen ud over den der ved salt. Men de er nok sådan over det hele. Godt. Ja. Og campingvogn. Det er sådan, man ikke det videre, så. Nej, ikke helt. Jeg kunne have svoret vejen her.
Altså, der er også nogle farverige biler jo, men det er jo ikke... Okay, jeg ved faktisk godt, hvor der er en, men den er... Den er væk. Der er en herude et eller andet sted. Hvor er din marker? Nå, der! Nå, ja, det er rigtigt. Der er jo de der... Der er sådan to festivaltoiletter også. Ja. Det er rigtigt. Ja, du... Pik lige igen derovre. Det vil du gerne. Ja, det vil han gerne. Jamen, over længst mod vind, eller mod syd, han er nok. Jeg tror, det var en mand. Han er ramt, han er ikke mere, han er ramt 50 hvid. Han er død. Nice. Han har midtkæld. Nej, hvorfor godt, nu laver den en Jesper. So... Oh my god. Why is he doing that all the time? Wait. Der kommer sgu man båd. Ej, den har så det hele tiden, har du ikke set den? Nå, lol. Bandage gun! Ja, det... Hold da kæften, pickaxe. Ja, mit backbling passer meget godt til her. Ja. Det er et big shield, det der. Det er en trap, det der. Ja, my god. Jeg har ikke fundet våben. Så jeg er ikke god. Han har set mig, han har set mig. Jeg er død. Nej. Der snakker jeg på. Hvor er det? Han har ramt 60 ved hvid. Jamen, der er to mand nu. Der er to. Den ene har en pickaxe kun. Ja. Fuck. Fik du ramt 50. Jeg har 28 HP. Jeg tror måske, de er smuttet. Okay. Jeg tror, han med en big tag. Ja, det har jeg ikke lyst til at... 50-50 shotgun. Han har også skjold. Han har ikke noget skjold nu. Okay, der står to mand i samme boks. Har de flået? Eller har de? Jeg har ikke. Fuck. Det er en skaldet. Han nok den en. Så bliver du, nu bliver du grøn af min sundhed over mig. Wait what? Når du beholdt i hatten, tog skulder på mig, det er så virkelig mærkeligt ud. Virkelig nice. Det var også en challenge. Hvad er det? Jeg fik jo også lidt eller andet. Med reach 100. Når du er ikke på 100 eller hvad? Jeg har 99. Oh my god! Big game! Men den har sådan en mærkelig... Den ligner overhovedet ikke en svamp. Nå, på den måde. Altså, den ligner en svamp, men den ligner ikke... ...de svampe, man tager. Den ligner sådan... Jeg ved ikke. Oh, en der mug. Det er en flower thing, hvor den buggede, hvor det var en kiste, hvis det var med... Nå, nej. Den er den markeret. Nej. Utrox... Det er det eneste. For det skal være... Den skal være different matches. Jeg løber en snemand over nord. Jeg må også have en food truck herinde. Han er... Ja, han pusher mig med. Jeg tror, han er alene her med, men han pusher mig bare. Med en god pump. Det var måske lidt overkill min sniper, den var der. Eller min RPG bagefter. Den gang, der fik jeg den samtidig med dig. Åh, oh, den. Og ikke bare for 99. Så mangler vi en. Ja, jeg hører dem. Au, okay. Det er op på bakken side. Op på bakken. Det kan en trap. Han har skjold. Og sikkert også flere match. Jeg har ikke flere match. Okay. Han har en trap. Men den ramte mig ikke. Nice. En knocked. Oh, never mind. Not fuck it. We go. Kom igen, mate. Han lød. Skal man bruge det der skin på et tidspunkt? Nej, jeg tror ikke. Uff. Hvor du overrasker alt? Skal jeg lige have alt på range? Jeg gør det, jeg drøner. Men man skal... Der var en anden, der skulle være lidt bugged. Jeg ved ikke, om den er blevet fikset. Men man skulle besøge, jeg tror, der er tre busstationer i samme match. Eller busstoppesteder. Den er der for eksempel salt over omkring tanken. Der er sådan en lille indhak. Og så er der en med risky og en med... Blissen, tror jeg. Jeg tror sådan, i forhold til battlebussen, jeg tænkte, at den står ikke nogen steder, mate. Nope. Og så skulle man være den første i en match til at få et kill, eller åbne en kiste, eller fange en fisk, tror jeg, der. Vi skal sars ud med til crack, du. Ja, der må der være en. Jeg kan i hvert fald se en busstation. Jeg kan se en bus. Han skubber til mig, jeg kan lade være med det. Ej, det er kraldigt med tavligt. Ja, det synes jeg altså, det er. Jeg har ikke gjort ham noget, jo. Det er min teamkammerat, du går og bullinger det her, mate. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Okay, jeg er et landet hus, jeg har landet lige før. Jamen, jeg ved heller ikke, hvor... Han lander sammen med mig, ham her. Ja, du skubber til ham, men du lander krat i mig også ved ham.
Ja, han nok han døde ham alene. Det var en Anonymous. Altså, jeg føler, han er lidt imod mig, ham der. Han er forgivet. Han er forgivet. Han er dinget. Han er absolut forløser. Han er nok. Giv mig lige din shotgun, mate. Han kommer op mod mig dog. Det her er en shotgun, der kommer. Han skænder mig. Nidan lame. Da fuck. Vil I ind i byen? Sådan er den stået lige på taget her. Nå. Da fuck. Jeg går op på bjerget her, så scouter jeg lige, så jeg kan se noget. Er en big for det her? Det vil jeg gerne. Heal damage with a common, uncommon and rare weapon in a single match. Jeg ved ikke, hvad jeg gør skade med. Det er lidt hyldigt. Heal damage with a common, uncommon and rare weapon in a single match. Jeg ved ikke, hvad jeg gør skade med. Det er lidt hyldigt. Altså, jeg har fået sådan en hotdog-vogn. Den er meget lille, men det kunne du godt tælle som en... Husk det. Er der ikke nogen common våben lige nu, har vi det? Nej. Nej. Det må vi finde. Jeg har fundet en traktor. Noise. Heller ikke lige det, vi skal bruge, men den er da pæn. Jeg tror... Jeg skal bruge tag på ham. Okay. Jeg tror ikke, jeg får den her gang, fordi at... Han prøver at trappe mig, jeg var ikke der, mate. Hallo. Jamen, jeg klarer mig ikke, så det er enten gråt eller grønt item, jeg ikke har taget med. Har du en grå... Hvad har du af AR? Grå. Kan jeg lige låne den? Hvad vil du få den der? Hvis jeg lige kan få et... Big trade. Ja, det er faktisk ikke dårligt. Hvordan går det med det her? Vil du have en P90? Ja, det er jo ikke dårligt for dig, kan man sige. Men, har du noget træ? Ja, jeg synes, det er mærkeligt, at vi ikke kan spotte en til de der trucks. Det er træls. Mit bed er stadig, at vi har været lige ved siden af en truck. Så er der en eller anden idiot, der har farvet den. Ja, der er folk herovre nordøst. Eller en i hvert fald. Der er sort skin på, det kan godt være ham. Du får bare det sidste tag på ham. Åh ja, okay. Det må være noget grønt. Og han er han helt derovre. Ja, mate. Jeg troede, han var i huset stadig. Jeg troede stadig, han var i huset, jo. Jamen, det kan jeg da godt se, det der pishammer nu heldigt, det. Nu er du ham slet væk igen. Ja. Det var det. Og nu skal jeg få ramme ham med et grønt våben, så er jeg vel Gucci. Ja. Det gør jeg der. Nu har jeg ramt ham med alle tre. Sådan. Tak. Hvorfor? Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke er døde i stormen der. Der er nogle andre, der skyder efter sådan. Tak. Ja, han er decideret død. Vi hører, I kan spørge dem pænt, om de har set en food truck. Ja, men sidst jeg prøvede at vende lidt i det her spil, så... Og prøvede at trappe mig, så det... Ja. Are you hiding? Helt nederst med en RPG. Han er cracked! Alrighty. Jeg tror ikke, han kan lide sig. Han har en RPG dog. Okay. Mats har du. Han har hængt med skjold. Han har ramt 7 ud igen. I don't think he likes swords. Han har ramt 7 ud igen. Eller 18. Skal jeg bare sprays, mate. Han har ramt 36 hvid. Helo den. Nå, nice. Kan da udlægge måske lidt musikken der. Altså, Isko! Hvad så? Isko, han er the winning factor. Den kommer lige, når vi vinder. Ja. Jeg skulle lige der råbe hashtag blame kvinde, der var han holdt sig væk, men altså. Der var du også der? Nå, okay, det hørte du. Ja. Og det var fortjent. Ja, det hørte du måske. Jeg skal på random. Lululululu. Yes, yes, yes. Det bliver rigtig godt, det her. Jeg er flot allerede. Og holy shit, den pinbackling, jeg har. Ja, den. Jeg har aldrig forstået, at man vil spille med backbling. Fuck noget lort, vi har her, kønne. Ja, vi er ikke lige så kønne. Ja, I skulle faktisk noget pænere end os. I skulle, hvor er foodtrucksene henne? Hvor foodtrucksene? Mm. Hvad er det? Hvad tror du, hvad er en foodtruck? En foodtruck? Jeg vidste ikke, de var der. De er i Lazy, selvfølgelig. Sådan. Det er jo det hele handler om. Jeg skal ikke bruge foodtruck, jo. Nej, det er rigtigt. Wow, kæmpe egoist. først er han racist, og nu er han egoist. Hvorfor er jeg blevet racist? Men du sagde... klassisk isko, altså. Hvad vil du så kalde farven på dit tøj? Det er faktisk rimelig grønt. Jeg er faktisk mere sort på dit tøj, end der er grønt. Det var en racist igen.
Hvad? Åh, oh, Isko. Jeg bliver skudt. Nå. Ej, der må være en nede på stranden. Altså, yeah. Det må der bare. Men vi skal lige holde øje med, om der er nogen, der går farmeren. Ja, yeah, altså, der, jeg tror ikke, der er nogen på stranden. Er det egentlig ellers et challenge? Det er jeg glemt at kigge efter. Hvis der er ude. Oh, mange, hvad mange vil ellers? Visit different bus stops in a single match. Vi skal på en kæmpe tur nu. Vi det skal tager... vi. Det er steamy. Ja. Saki, hvad er det for et sted at dø, det der? Hvor er helvede? Ej, der er to gange, man kan. Jeg tror godt, man kan her. Jeg tror godt, man skal lige... Nej, okay. Hold, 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 hold. Held og lykke med det kort, mate. To gange. Hvorfor skader vi så godt ingenting? Oh my god. Jamen, den er ramt. Den max er skadet, da du var nummer 40. Ham der, ham der er 1 HP. Jeg havde en 40. Jeg har den ikke mere. Han har healet, den bitch. Han har ikke healet meget, den bitch. Okay. Han kommer ind i det også. Fuck, jeg gad... Ah, han gad ikke et! Oh my god. 1 HP. Nej, det var ham. Ja. Jamen, han havde 150. Oh my god. En offer. Hvor er der en eller to tilbage. Ej, der er en god shotgun, ham der. Fucking hell. Han er skaldet. 1 HP. 22 rammer jeg ham så. Du hører sig det. Han har en bandage på den. Det var overlevet lige. Prøver. Jeg synes, at der er skam, at den ikke virker den her. Ja. Nej, den tæller heller ikke. Okay. Fidløst. Ej, man skal ikke pumpe den kiste her. Han er ramt, han er ramt på ved dig, ham der. What the fuck, så var der lige en lille her. Ja, han blev også blive fundet ud på dig. Nogen mad i Cisco. Vi skulle mute sig selv, det der var ikke nej. Han er ramt 60 skulder med dig, Cisco. Godt VM. Jamen, jeg skal lige give mig min match. Giv mig din match. Match, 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 please, please, please. Ja. Jeg har fundet matchen. Nice. En low, en knocked. Jeg synes, der er ikke så meget på det. En mere knocked. En ramt 100. Hvad er ham der? En laser. Så er der en tilbage her, dem der. Wait, der er kun en tilbage. Vi skal lige med. Nå, vi skal lige sgu med. Ja. Så skal vi lige... lige først den sidste. Ja, han har ikke noget skjold. Okay. I skulle have... Jeg tror ikke, han for meget. I skulle have ham. I skulle skal have killet. Hvor er han hen? Her er Isko, tag min P90. Nej, han har en P90. Han har en P90. Nå. Isko, tag min... Tag min ting. Isko, tag det hele. Tag alt hvad jeg ejer, Isko. Go, Isko. Go. Du kan snipe ham. Her er han. Er du pick axe? Har han brugt en pump i mig? Nice. Sådan, Isko. Sådan, Isko. Og det var Isko, og det var Isko, ole, ole, ole. Stadig ingen food truck. Nej. Det er uheldigt. Det er faktisk pishammer uheldigt. Det er på nippet til at slå dig op, men nu prøver vi et eller andet på forskellige steder. Nej. Fem forskellige steder. Jeg er lige værd med at sige, det ikke er den. Den der. Jeg tror, det er... Nej, den har også en radio ting på. Det er en i... Det er en... Prøv lige at tjekke, om den virker. Ja, det er den. Sådan. To smart. Nå, Isko, hvor er du henne? Du der? Okay, skide godt. We did it! Og nu smadrer vi, så der ikke andre, der kan finde den. Nå, nå. Yeet! Oh, I små lækre. Hej. Vil I have nogle mats? Jo. Hvad vil I have? Ja, jeg tænker, du bruger ikke rigtig nogen af dem, så... en god chat, måske. Bricks, og så halvdelen af mit træ. Det er fint. Ui. Vel nice. Nu har jeg været ved et boost-up, så der ikke betyder noget for mig. Nej, det er rigtigt. Også lidt mærkeligt, at at der er kun tre af dem, der tæller. Snokket en over øst. Nordøst. Nice. Han står meget stille. Men han har det skin, som vi skal have. Åh, jeg klarer din... Åh, drenge, jeg kan ikke se noget i en halv time, jeg er med. Det bliver rigtig godt.
Tror jeg. En af de big challenges. Ja, der er 87. Ding ding ding, mate. Jeg kan ikke se noget. Det er 100.000 XP, maten. Nok en mere. Jeg tror måske, du tager den. Nej, det var ikke den samme. Det var dejligt sådan... Bare at høre ding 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 ding. Bare blive ved og ved og ved. Jeg synes, det er også bare sådan 1000 level. Ja. Men er det den, vi gerne vil have? Vi kan også tage det på den anden der. Ja, den nederste. Ja, og så bare tage det. Ja, bare følge taget på den. Det kan vi også. Vi skal have det første kill. Vi skal også lande først. Eller bare ikke. Det er bare en af dem. Er det kun en? Ja. Man kan også bare lande rigtig hurtigt og fange fisk. Ja, eller hvad den første der lander. Den første der lander? En af det. Jeg kan lande i et træ, og så er jeg den første. Jeg lander ikke i plæsen alligevel. Jeg har en lav landing. Jeg har en rigtig lav landing, og det er for lavt til plæsen. Okay. Så der er lige den første der lander, og der tager lige det træ her. Gør det, kønne. I did it. Let's go. Hvad er den? Ish. Ja. Jeg har quartet. Hvor er du hen? Du der. Okay. Det er noget af en udflugt, det her, hva'? Jeg er på vej til dig. Busemand. Det er sjovt. Ej, nu begynder de at skyde til mig. Ej. De jagter mig ikke. Kunne de sgu aldrig finde på. De gode mennesker. Det gør vi. Hvorfor den tæller ikke, kønner jeg blevet skamet? Der stod den ville tælle. Hvad helvede, kønner? Det er selvfølgelig uheldigt, der. Er Twitty inde? Ja. Hvor skal du holde den, den virker? Sådan nogle nade, jeg ved ikke lige, hvad der rammer. Jeg ramte en med nade. Jeg ramte tre med nade. Nice. Der er ikke engang, der er den døde, jeg ved. Ikke mere nok. Nice, det er nok ham, der er nok, tror jeg. Altså, de er alle sammen. Okay. Nice. Bare sejle videre, drenge. Ja, det gider de sgu ikke. Nej. Bloom! Skal jeg en mere nok? En mere nok, tre nok. Sidst er herinde, tror jeg. Okay. Om andre sniper også. Oh my god. Hun deler holdet. Det virker rigtig dumt. Det gør det, men... sådan er det jo. Tæller her, ikke? Jo. Hvis han der har lavet et post der, og den ikke tæller i Sweaty, så smadrer jeg ham. Ja, det glæder vi os til at se. Jeg skal tænke, kunne jeg smadre nogen? Ja, det er det faktisk også gerne. Dagen. Det kan aldrig ske. Jeg kan forvente, jeg kunne aldrig finde på det. Jeg kunne nok heller ikke. Jeg kunne nok heller ikke. Det er en person, der har skrevet et eller andet. Nej. Det kunne jeg kaster dig derhen. Okay. Tak. Det kan jeg kravle derhen. Jeg vil hen til den. Hvis den ikke tæller. Ja, den talte, ja! Yes! Oh my god. Halleluja! Jeg har ingen mas. Oh my god. Ej, du er worth it. Det er big worth. Nå, gyngerne har de aldrig gjort. Jo, de har. Har de det? Det tror jeg ikke. Jo. Nå? Ser du iskåren lige? Nej, han bliver meget oprigtig højst. Okay, men den der ligger på jorden, dem kan du i hvert fald godt. Den der ligger på jorden, dem kan du i hvert fald godt. Op på stedet, ikke? Og den her, den kan du heller ikke køre på, Esko. Den der, den kan du heller ikke køre på. Jeg kan ikke køre den. Ej, det er bare sådan en boomfight op. Begge de to, der står og står der. Ja, de er videre alle sammen. Jeg er close. Nogle andre, der prøver at blive. Kommer en båd også. Han død her. Er han trapped derinde? Han har en bandage rundt. Nå, det er selvfølgelig iskus, det er rigtigt. Nej, jeg har ikke. Hvad er der nu? Hvor fanden var han henne? Ej, hvad? Ej, oh my god. Okay. Hvad synes jeg om sidepotions? Ja, jeg kan sjovt nok godt lide sidepotions. Og kan du det, Ulle? Giv mig nogle af dem spillere, altså. Det er pickaxen. Edit style.
Skal man have backblinge på os? Selvfølgelig skal man have backblinge. Hvad er backblinge? Hvad fanden hedder det? Den hedder en antidote. Den er blød. Selvfølgelig skal man ikke have backblinge på. Ja. Yeah. Han er nok gået ned derfra. Han sad lige simpelthen. What the... Jeg ville bare gerne have en snebold, men det sidder lige og farme på en, du. En ram 105 igen. Åh... En nede i zonen, man så. En nok. Der kommer en nede i syd. Okay, okay. Der kommer to bagfra, det var perfekt. Det var et andet hold. Det er en op, nok en op sydvest. Hans ven prøver at komme op, som han også ved. Han er nok. Han var low. Ja, han er nok. Åh, oh, der kommer en sidste derop. Okay. Han er low. Han er ramt. Han har 10 OP. Det er lidt nice. Det er en sted, hvor jeg kan se. Sådan her. Det skal også være sådan tæt på hinanden, så vi kan redde hinanden. Crack, crack, crouch. Det er jo ingenting, jeg siger. Og så skal man bare sidde helt stille. Ja. Hvis vi bevæger dig, så bliver sådan en mand også. Åh, oh, King L. Skal vi bare løbe med det samme, så? Fuck. Han skyder efter... Han fandt min... Han regnede den ud. Så små. Hvor var det hans teammate blev? Han lå... De lå begge to lige sådan en anden. Han har... Åh, fuck! Han har robbet nu, eller hvad? Han fik min væg, ham her. Han trapper mig. Jeg rammer ham den anden før, jeg står i hovedet på ham. Han er bare gerne først. Han har en trap derinde. Han er deroppe i midten, som var. Ja, han flækkede mig. Ja, det er han. Han har skørt med mig sådan. Nej! Jeg ramte ham ellers. Ja, han gamer ham der. Ja, han gamede meget ham der. Hvad er det for en gamer? En, der keder sig lidt meget. Jeg slog i hovedet på ham, men... Det var sådan en lille punkt. Åh, var det irriterende, jeg fik så fucking mange mats, altså. Ja, jop. Jeg skulle have hoppet ned og bare taget de mats for dig. Ramte ham før. Du havde set det. Ja. Oh my god. Der var i hvert fald 2K5. Ja, jeg er død med 800, tror jeg.